Ja, løs alle sammen. Drenge med lange år her, og i dag laver vi en syv ting, I ikke vidste om mig video. Jeg blev udfordret af, hvad hedder det, Crazy Mathias, altså den former M&M Game Mathias, han har lavet sådan en ny YouTube-kanal, så tjek den ud, den ligger i description. Så ja, men lige før, hvad hedder det, vi begynder med den video her, så vil jeg lige lave en lille announcement. Jeg er ramt 20 subscriber, hvad hedder det, og det er jeg meget glad for. Jeg har tænkt, tak nemlig, jeg tror faktisk også, jeg lige ved rundt 500 views, hvilket også er meget dejligt. Så det er virkelig tak for. Og for at vise det, så vil jeg give væk et spil, som hedder Fez. I kender det nok for den lille let's play, jeg lavede. Der kommer flere videoer med det, når jeg kommer i gang med det, fordi ja. Så det vil jeg give væk. For at kunne deltage i, hvad hedder det, spil eller i konkurrencen, så skal I være en subscriber. For at kunne deltage, skal I skrive ned i kommentarerne. Skriv, jeg vil gerne have Fez. Eller et eller andet kreativt. Ja. Og så, så finder jeg en måde at så trække lod på. Ja, der er kun... Altså hvis I scorer et eller andet en masse gange, så får jeg ikke en større chance eller noget. Så ja. Nå, videre til mine syv ting, I ikke vidste om mig video. Okay, nummer 1. Jeg elsker gamle ting, som har en historie. Jeg kan godt lide ting, som har et eller andet, der fortæller et eller andet. Altså bare sådan helt... Den der ting der, den kan jeg huske fra dengang jeg var lille. Eller den der ting, det er sjovt, fordi den var i 2. verdenskrig, og det fortæller en hel historie. Woo. En af de ting, jeg så godt kan lide, det er den her kondomdåse. Jeg elsker den, fordi at mig og min ven Ginger fandt den ude i en skov. Det... Jeg sidder og laver en video. Så er jeg tilbage. Som jeg sagde, jeg kan godt lide den her kondomdåse, fordi den fortæller en historie om dengang mig og Ginger var ude og Okay, nu når jeg tænker lidt mere over det, kan jeg ikke lide den historie. Jeg elsker musik som, som Let Her Go af By Passenger og Shaka Loveless. Dengang du græd. Altså sådan noget musik med en god tekst og en god rytme. Som bare, man bare bliver sandt til et andet sted med. Men det betyder ikke, at jeg ikke også kan lide rock. Jeg har haft en anden YouTube-account. Men det var dengang jeg var lille og irriterende, så jeg vil helst ikke råde jer til at tjekke den ud. Den kommer ikke til at være i description, for det gider jeg ikke. Ja, fordi der er nogle meget pinlige videoer derpå. De pinlige videoer, dem er fjernet fra. Nå, jeg elsker drikkevarer, hvilket er et lidt lille problem til når jeg bliver ældre. Så bliver jeg nok en eller anden druk person, så det er ikke godt. Men ellers elsker jeg te, kakao, mælk, juice, alt hvad der kan komme på. Jeg kan ikke, lige nu der kan jeg ikke tænke på noget, som jeg overhovedet ikke kan lide, men det er en eller anden blandingart, som f.eks. solvand med mælk. Nummer 5. Nummer 5. Jeg er en nørd, når det gælder til spil. Når det gælder til spil, som I kan se herom, så er jeg lidt af en nørd, fordi jeg elsker at samle på ting, som er for spil. Altså ligesom Mario her, Koopa og Yuri fra Intel, eller Little Big Planet. Jeg har også nogle spilkonsoller, som er lidt ældre, såsom den her, Nintendo 64. Så ja, når det gælder til spil og sådan noget, så er jeg lidt af en nørd. Jeg har også over 150 spil på Steam, hvilket er både en god ting og en skuffelse. Skuffelsen er, at jeg har brugt så mange penge på det. Og hvis den bliver hacket, så... Ikke jeg. Så ja, jeg er lidt af en nørd, når det gælder det. Men det er ikke fordi, jeg er god til spillene. Jeg er bare lidt af en nørd, når det gælder selve spillene. Okay, nummer 6. Jeg fjoller for meget. Når jeg er oppe i klassen og sådan op på skolen, fjoller jeg lidt for meget, når det gælder bare være der. Altså, jeg løber rundt og er sådan helt... Jeg har en lille hobby, som er metaldetektning. Jeg har en lille hobby som metaldetektning, som var her, hvor vi fandt mig med Ben Ginger, vi fandt den af kondomdåse. Vi fandt den ude i en skov, hvor gravet under jorden, og så... Okay, ellers ikke mere. Det er godt det der. Nå ja, men her til sommer der tænker jeg på, at jeg vil gå ud igen, og så... Okay, der er stoppet. Men her til sommer der tænker jeg, at jeg vil gå ud igen og metaldetekte lidt. Så hvis I nu af en eller anden grund har virkelig meget lyst til det, så bare sig til mig, at I gerne vil se mig være ude og metaldetekte. Og så skal jeg nok proppe et eller andet sammen, så det kan blive lidt spændende. Så ja. Det var de 7 ting, jeg ikke vidste om mig video, Jeg udfordrer Malte fra M&M Gaming, til at lave en 7 ting, jeg ikke vidste om ham. Så ja. Det var det.